Mit navn er Line Rødik. Tilbage i 2017, der var jeg til EM i Holland, hvor jeg havde en af mine allerstørste fodboldoplevelser. Men desværre sled det også ret godt på min krop, og hele sæsonen efter, jamen, der havde jeg problemer med min akillessene og var konstant inde og ude af banen. Lægerne sagde til mig, at jeg skulle bare lære at leve med smerten, fordi at jeg havde spillet fodbold så mange år, som jeg havde. Næste sommeren efter, der blev anbefalet Jon, og jeg fik så behandling hos ham, og han lovede mig, at det skulle han nok få fikset, og han skulle nok få mig tilbage på banen uden smerter. Og et par måneder efter, jamen, så var jeg tilbage, og smerterne var væk. Og jeg har ikke siden mærket noget til mine akillessener. Så lige siden da, der har jeg lige meget hvad der har været, og små ting og diverse ting. Små skader, jamen, så har jeg altid kontaktet Jon, og han har altid hjulpet mig. Så en klar anbefaling herfra. Det er helt sikkert.